Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Det var en stor oplevelse at få lov til at være med i verdens største turnering og spille mod de allerbedste hold og spillere i verden. Så det må nok være det største minde indtil videre, som jeg har oplevet heroppe. Hvad var det, der var sådan unikt ved det, altså du siger verdens største turnering? Jamen, det er jo noget, man altid har set på tv. Og man følger med hvert år, og det er nok nogle af de fedeste kampe, synes jeg, at se i løbet af årene. Og så at være en del af det. Desværre var resultatet ikke med os den sæson, men jeg synes, det var utroligt lærerigt at spille mod de bedste og finde ud af, hvad det egentlig kræver for at komme helt op på toppen. Er det måske også lidt det der med, at man i så mange år har et eller andet siddet og set det på fjernsyn, eller måske en enkelt gang har været heldig og inden at se det på stadion, at man så sådan har sådan lidt, det er sgu meget fedt at nu selv stå på banen? Ja, helt klart. Jeg vil sige, at det var først efter vinterferien, at det gik op for en, at man havde været med i sådan en stor turnering. Fordi da de stod på, der spillede vi stort set hver tredje og fjerde dag, så det gik så stærkt. Så lige snart man har spillet den ene kamp, så har man fokus på den næste. Men når man sidder og ser tilbage på det, så har det været rigtig, rigtig fedt at lære det. Og jeg kan også huske til den første kamp nede i Shakhtar, hvor spilleren løb ind til Champions League-køben, der fik jeg lidt gåsehud. Men da kampen så gik i gang, så var det en kamp som alle andre med lidt bedre stemning og lidt bedre modstander, men en kamp som alle andre. Men er det jo lidt sommerfugle med? Ja, det skal der være, når man spiller, og det var der selvfølgelig også til den kamp. Man kan sige, det var ikke fordi du sådan væltede dig i startopstillingspladser i de her Champions League-kampe, men du havde i hvert fald en, da vi spillede over på Stamford Bridge mod Chelsea. Ikke et resultat, som vi bare sådan lige kiggede tilbage på med stor glæde, men det må alligevel have været en stor oplevelse at starte inde sådan et sted. Ja, helt klart. Det var et specielt sted, og jeg har faktisk været derovre og se kampe, da jeg var yngre på Stamford Bridge. Så det var sjovt lige pludselig at løbe ind på græsset, og det var selvfølgelig fedt at få en start i Champions League og komme ind, når modstanderen også havde friske ben, i stedet for at man kom ind det sidste halve time. Ikke? Prøv at fortælle sådan de tanker, du gjorde dig op til den kamp, og sådan, inden I går igennem eller ud af spillertunnelen, og det man der nu går igennem hovedet der. Jamen, jeg synes egentlig, så vidt jeg husker, ikke, at der var en helt stor forskel. Jeg kan huske, at jeg var i god form, så jeg glædede mig bare til at spille, og jeg glædede mig selvfølgelig til at starte inden for første gang i Champions League. Vi havde ikke så meget at spille for, jeg tror, vi var røget ud af det hele på det tidspunkt, men det var selvfølgelig fedt at måle sig mod Chelsea, som havde noget at spille for, det kunne man også se i den kamp. Så det var at blive testet på absolut højeste niveau, og det var rigtig, rigtig lært. Hvem spillede du sådan direkte over for i den kamp? Jamen, jeg spillede lidt forskelligt. Jeg tror, jeg husker, at jeg skulle spille 10'er, men hvem var det, der gik ud efter ikke så lang tid? Det var Ivan eller sådan noget, så jeg røg lidt længere tilbage på banen. Så i årspillet var jeg langt tilbage, nede omkring ved siden af Stockholm, han var nede i forsvaret. Så der spillede jeg lidt over for Hazard og Tottes, og på midtbanen tror jeg, det var David Lewis og de drenge der, og Marta og sådan nogle ting. Så det var topspillere af allerhøjeste klasse, men... Ja, det var lavet. Du fik ikke lige lavet nogle kanaler på dem eller noget? Nej, jeg fik ikke lavet en kanal, men jeg var med til at fremtvinge vores straffespark, som Stok desværre brændte. Og så lavede jeg en anden assist til Josh, hvor han scorede. Så der var lidt at tage med fra, til trods for, at vi havde tabt. Hvad var det? 5-1. Ja, det var grimt. Ja, det var ikke sjovt.